Det her, det er et nyt afsnit af Rejsen. I dag er vi taget ud for landets grænser. Vi skal snakke med en af de vigtigste artister, der er overhovedet. En af de vigtigste stemmer, både musikalsk, men også samfundsmæssigt. It's mad to see you here, like. Bro, it's weird. It's mad to see you here.